Hustag er specialist i tagdækning. Og det vi ser her, det er simpelthen underpap. Ja. Hvad er forskellen på underpap og overpap? Altså på overpappen, der har du jo en skiferbestrøning på. Jeg tænker på, jamen går det nu i stykker her om 3 år? Skal de så i gang på sygehuset igen? Altså materialerne, de er så gode nu om dagen, så de holder. Ja. EM Byggefirmaet er en tømrer- og snedkervirksomhed. Får du lige den her også? Vi er ved at lave på et uddannelsescenter til Nordisk Værving her i Hammer. Ja. Men, Der har ikke været nogen problemer sådan nej, undervejs. det har det faktisk. Det er bare gået helt ud. Jamen, vi bruger dem til al vores renovering her i produktionen, i produktionsmiljøet og på kontorerne her, og plus så bruger vi dem også til udvidelser af kølerum og ja, alt hvad vi sådan set laver her på fabrikken. Vi bruger jo ikke så meget tid på det, og vi kan ligesom altid regne med, at de kommer, når vi virkelig har brug for det. Og kommer der, er der så hurtig udrykning, hvis man kan sige det på den måde? Det er altså, de smider alt, hvad de har i hænderne, hvis det virkelig brænder på. Det er en bygge, ikke? Okay, ja. Vi kommer med det samme. Som kunde hos os har du en fast kontaktperson, som du kan henvende dig til, når du har en opgave, der skal løses. Vi tror på, at vi gennem en dialog med dig og din virksomhed kan finde frem til en løsning, der passer jeres ønsker og behov.